den er YouTube. Ja, lad os komme i gang. Vi skal bare chitter lidt. Laver ikke rigtig så meget. Vi holder LAN party. Så. På Ganda. Virker det ikke? Fuck no way, man. Skal jeg tage en runde i Battlefield? Nej, hvis lige virker. Battlefield. Har du drukket nu? Det er Mo. Mo. Okay. Jeg sidder altså Mogo. Sådan er du. Nej. Du har købt. Nej, hvad er det for en bane, der I skal købe? Eller hvad er det for en bane, I skal spille? Jeg har købt en kopi. En kopi af hvad? Ja, greb. Jeppe, hvad er det for en bane, I skal spille? Okay, Frederik. Hvad fanden laver du, mand? Han har betalt for mange penge for noget, han ikke har fået. Jo. Han har ikke lagt mærke til det. Jeppe, hvad skulle du... Hvad hedder det? Og nu på røde. Ej, det var sgu ikke rigtig mere, men for copyright. Det skal jeg sgu ikke. Nå, jeg skal se dig. Smukke abekat. Emil? Ja? Har du spillet den her sofa? Vinny. Har du spillet den på den her sofa? Hvad? Har du spillet den på den her sofa? Hvad er det for en sofa? Nå, er den hvad? Ja, jeg har spillet den på et tidspunkt, men jeg spiller ikke så meget på den mere, så. Nå, det er bare, om man kunne købe den. Nå, det er det, jeg tror, ikke. Det er det, du skulle have købt, Frederik. Det er det, man påmonterer lige på. Han købte en kopi. Og er det bare nederen? Ej, det er fucking 200 kroner for det. Ja. Og hvis jeg undrer over, hvad det er, der sker nu, så er det fordi Frederik har købt en kopi. Hvor er det givet herhen, Frederik? Hvad? Han har købt et greb til sin Masada, som så var et kopi. Så er lige så mange penge. Er lige så mange penge, som et, der ikke var en kopi ville koste. Kan jeg ikke få det? Nej. Kan man ikke få det? Hvad? Men lige. Er det også Rodes, du har købt det fra? Jo, han var oppe i Rodes. Er det ikke Stoppy? Oh. Jeg skal ikke. Jeppe. Og se Jeppes smukke headset. Kan du fortælle lidt om det? Det er en Astro A50. Ja. Og er det egentlig ikke en af de bedste headset, du kan få på markedet? Jo. Altså lige Jo, det skal du opvægge tage mange penge. Ja, okay. Altså det her, han har købt, det koster 2.000. Koster det ikke 2.000? Jeg vil sgu se min jetskos. 2.600 koster det. Jeg vil ligesom min jetskos. Det kan jeg godt. Eller hvordan er det nu, man laver sit eget plot? Hvad? Hvordan er det nu, man laver sit eget plot? Skråstrej... Blot auto. Ja. Blot min auto. Okay. Jeg er bare blot. Men jeg skal se, nej, det er blot min auto, der står der. Okay. Okay. Altså, hvad? Nå, pis. What, der er ikke nogen blods tilbage? Fuck, hvor jeg griner den. Det har jeg aldrig prøvet før. Der er ikke det der blods tilbage. Nej. Der plejer at være uendelig, mand. Det er vist en dårlig server, ikke? Det er den danske operation. Eller personen fandt det sådan. Keypad. Keypad. Du har ikke sat dine controls rigtigt. Kan du så er der min smukke keypad, som Jeppe han låner. Keypad. Keypad. Jeg tror, det vil vise jer, hvad skamer styrer, mate. Der har vi simpelthen et Wacat, hvad den hedder? Isco FX Multicolor. Ja, den sagde. Og så har vi det samme her, bare som ikke er multicolor. Dummer lige kameraet. Nej, for okay. Jo. Og så, så kan jeg se her, så laver en lille unboxing af sodavand. Det er mega dejligt. Og chips. Nej, det virker ikke derinde. Og så er der simpelthen mit smukke. Opsæt, eller hvad man kalder det her? Kan du ikke sætte din solbriller på? Det kan jeg godt. Der holder kamera. Nej, det skal ikke holde kamera. Og så er der min smukke Blue Yeti, hvor jeg nu sætter solbriller på. Mja. Jeg kan sætte den op i næsten. Fuck det. Lige meget. Men man kan faktisk sætte solbriller fast på den. Det er lige meget. Flyve, når det er sådan her. Jeg kan sådan her. Ja. Nej, det er ikke det. Og så er min smukke computer. Computer. Jeppe. Computer. Ja. Sort på den ene side, og blå på den anden side. Det er Cameron, det er Selman. Sæt, hvad hedder det? Et eller andet. Sæt et eller andet lort.
tager vi Frederiks computer, altså ham der sidder derovre. Der. Han har så bare klemt controller til hans farve, så han kan ikke få farve i det dernede. Og så har Jeppe det helt samme cabinet, altså Jeppe der. Og det er så bare grønt. Også i det der. Så har vi Jonas. Hej Jonas. Så uden det lort. Ja. Det hedder set, det hedder hvad hedder det? Selman set 11 plus cabinet. Så har vi smukke headset, Razer, Tiamat, Teammate, hvad? Det er sgu ikke Tiamat. Jo. Fuck op i fisen, det er hvad det hedder. Jeg ved sgu ikke, hvad det hedder. Cave, det betyder sgu grotte. Nogle gange så har de, så har de sådan en lidt sære navn. Jeg kan ikke lide. Jeg er også kun fordi, jeg synes, jeg sidder og hælder til. Nej. Jeppe. Jeppe. Vi har godt bytte. Jeppe, hvad er det for en bane, de spiller Battlefield? Hvad? Test Range. Så skal vi lige spille sådan en, hvor jeg lige skal vise Frederik, hvor syg jeg er til at så kan vi lige vise vores jet skills her. Ja. Ja, det tror på. Ja, du har siddet og kæft. Jeg vil slutte helt til i dag. Jeg køber et nyt. Jeg sætter et greb op på siden. Det er godt, det er godt. Det er samme. Ja, og så har vi Jonas, der bare sidder og spiller Minecraft. Ja. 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 Jeppe. Jeppe, skal vi sige Playboy? Jeppe, kan du huske det, Jeppe? Playboy? Ja. Ja, det skal vi ikke snakke mere om. Smuk i vejr her. Jeg starter. Det er bare en mørk herovre. Jeg kan ikke se noget på lyset. Jeg kan ikke se om det der. Jeppe, hvor mange minutter er det, man kan optage, hvis man er YouTube-partner? Eller ikke er YouTube-partner? Hvad? Jeppe. Hvor mange, minutter er det, man kan optage, hvis man ikke er YouTube-partner? 15. Okay. Hvis man ikke er YouTube-partner? Ja, hvis man ikke er YouTube-partner. Jeg tror bare, det var 13. Det var derfor, de skulle vide. Min jet skal så gode. Ja. Så skal jeg se en mester. Ja. Shit, pas på, mand. Ja, jeg og Jeppe, han spiller på Battlefield 4 Home Premium. Premium? Er det ikke Premium? Fanden er det her? Jo. Det er sgu da ikke Home Premium. Nu tænker jeg på Windows. Frederik. Min computer er slukket. Og Frederik prøver også, om man kan gøre det samme som Jeppe, så. Frederik. Ja, okay, det så vi så ikke i det der. Det så vi ikke i fuck det. Frederik. Bum. Frederik, du så også finde. Du så finde noget andet. Sådan der. Ja, med planten. Ja. Så min smukke, smukke baggrund. Jeg selv har lavet. Fuck, man lande dem der. Ja. Min smukke, smukke, smukke. Nej, jeg gider ikke det der. Vi ved, hvad der ikke er. Smukke baggrund. Vi vil vise den til en rigtig baggrund. Vi vil vise den til en rigtig baggrund. Gider sgu ikke. Åh, skal du få en fly? Jeg kan ikke få noget fly med. Okay, jeg var syg til at flyve, det kan jeg ikke med. Jeg var i sidste uge. Jeg kan ikke se, okay, jeg der er så meget lys. Emergency landing! Frederik, hvordan kan I se din kopi? Hvad? Der er ikke stået... Der står ikke mø her. Så er der ikke mø? Nej, det blev filet væk eller noget mørkt lort. Så måske du mø. Fjender. Frederik, prøv at se. Den er lavet til, at jeg skal hoppe ud nu. Er den? Nej, der står ikke mø. Emil! Det kan også være, at stå inde i, så det er moment. Fuck, den laver sig selv. Det gør det ikke. Lige meget, fuck det. Fuck, den er gammel at lave sig selv, mens jeg flyver. Skal I lige se, hvordan man lyder, der er i vandet? Jeppe? Ja? Skal vi gå udenfor i dag, eller sådan? Det kan godt. Skal vi det? Skal I lige se, hvordan vi skal også ned i bæren. Hvad? Hvad skal vi? Frederik, hvor er det til? Ja, hvad skal vi? Jeg skal bare tæt på, at jeg er på vandet, Frederik. Frederik. Hvad er det? Nice. Oh, du kan sælge det der for rigtig mange penge for det. Prøv at gå helt ned og kigge. Frederik. Den der test for det. Men Jonas, du ved, at du kan sælge alt det der, så kan du få fucking mange penge. Ja, alt det der. Ja. Ja. Det bliver altså... Det er bare, du skal tage... Du skal tage en, hvor du kan tage diamond blocks. Nej, det er pænt meget. Så hvad hedder det? Det kan jo ikke så langt, der er slet noget jo. Hvad mener du? Nej, jeg er kun nået til A. Ja, han er ikke. Nå. Han er jo ikke...
Hvad fanden, nu tænker jeg på et andet server, det er sådan en server, som jeg fandt, hvor du bare, lige meget hvad lever du, så kan du bare, hvad hedder det, hook dig af, og så kan du bare få penge på det. Her gang, der har skaffet det der, ikke danske server er altid nederen, man kan ikke skide. Det er jo sådan set danske. Ja, jeg er ikke danske. Server, de er sådan lidt fucked, synes jeg. Skal vi se, hvor godt de er bange for, ikke? Hvor mange er der nu i jeres? Jeg har faktisk meget sygt her. Der er en musemotte. Hva? Må jeg se en musemotte? Haha. Åh, jeg har en pæs. Åh, ja, Jenny. Jeg kan godt kramme mig også, men... Prøv at se, hvor meget... Kuglen er... Kuglen er... Kuglen Kig på mig, Frederik. Okay. Frederik? Skal du se min... Gaming! Er det en 416? Ja! Se. Sagde du, kunne du have potte det? Ja. Så siger jeg alle. Jeg har... Så... Kig på mig, Jonas. Jeg er ikke kring hele. Så... Hvad? Og min kolo. Men fanden det der rulle, hvis man har lyst til. Det er jo godt. Min no. Optag der. Er optag. Nej. Hvorfor kommer han ind? Nej. Jeg skal også lige til at sige farvel. Nå, fuck det. Nå, fuck, den kommer ikke nu. Hvorfor? Nu er det fucked up. Nå, vi ses dansk YouTube. Hej hej.